Man gerne vil have ordet til en intervention. Tak for det. Det er selvfølgelig ikke sædvanlig kutyme, at statsministeren tager ordet her på det her stadie af debatten. Når jeg føler mig kaldet til det, så er det fordi, vi her igen fik den falske påstand om de ufinansierede skattelettelser, som har præget hele den politiske debat nu igennem mange måneder, men som ikke desto mindre er et falsum, vi er nødt til at få taget et opgør med. Regeringen har ikke givet nogen ufinansierede skattelettelser. Det er jo lidt besynderligt, at vi skal høre på, at det faktisk er en god ting, al den stund, at regeringen nu selv har droppet de skattelettelser, i hvert fald i de første 3 år. En dag er de en del af løsningen, den næste dag er de en del af problemet. Men kunne statsministeren så ikke bekræfte her i dag, nu vi snakker om 2004 og 2007, at det er jo der, de ufinansierede skattelettelser er givet. Det summer op til næsten 18-20 milliarder. Det ligner nærmest de tal, vi skal til at spare i øjeblikket. Så er sandheden ikke, at den gode økonomiske situation er blevet soldet op i ufinansierede skattelettelser. Det glæder mig utrolig meget, at vi nu er enige om, at de skattelettelser, der blev givet sidste år, de så er finansieret. Det er jo det, fru Helle Thorning-Schmidt siger, der nikkes. Jamen, så skal vi ikke diskutere det mere. De er finansieret. Spar mig så for al den snak om de ufinansierede skattelettelser til de rigeste. Så er spørgsmålet så, om der har været ufinansierede skattelettelser i 4 og 7. Der gør jeg bare opmærksom på, at selvfølgelig har der ikke været det. Så skattelettelserne har vi nu fået at vide i 4 og i 7, de var ikke finansieret. For vi får at vide, at de var delvis finansieret med en reserve, som man overtog fra den tidligere regering. En reserve, skal man bruge den til skattelettelser? Nej. Alle de spørgsmål diskuterer jeg gerne senere i debatten. De handler om politik. Når jeg intervenerer i debatten nu, så er det for fakta på plads. Ja, regeringen valgte så i 2004 at bruge det til skattelettelser, men det gør dem da ikke ufinansieret. Det gør dem da ikke ufinansieret. Det er jo der, de ufinansierede skattelettelser er givet. De er fuldt finansieret. De var ikke finansieret. Den er finansieret krone til krone. De er finansieret over 10 år. Det er en myte, at der er givet ufinansierede skattelettelser. Vi havde fuldstændig ret. Men det vi diskuterer nu, det er, har regeringen givet ufinansierede skattelettelser